Sport er personligt. Det handler om at gå ind i sig selv, om at skubbe sig selv. Det handler om, hvad skal jeg blive i morgen? Mentaliteten om altid at blive 1% bedre. Det betyder at møde op til hver træning og ville optimere. Også på energiindtag. Du skal gøre det præcis lige så godt i træning, som du gør det på race day. Men hvad byder du din krop? På de lange ture har vi brug for kulhydrater. Men jeg er den overbevisning, at jo færre ting jeg propper i min krop, som slutter på X og så videre, jo færre af dem, jo bedre. Hvorfor så lækker? Fordi jeg ved, at det er 100% frugt. Der er ikke noget i de gels, der ikke er naturligt. Og hvad vil du byde din krop, når den skal holde i mange år? Vil du byde den en masse kemi, eller vil du byde den noget naturligt? Jeg ved godt, hvad jeg vælger.